Okay, her er vi ved bananspisning. Det er Jeppe mod resten. Okay, spiser 4 bananer hver. 1, 2, 3, start! Det smager ret meget. Ej, hvor er det sindssygt, mand. Det der tænder mig faktisk lidt. Nej! Hvor vi har for mange bananer i munden. De er bare ret gode til brug. Det er vildt, det der Jeppe. Men må ikke alt skal spises. Rasmus er lige på det her. Nå, jeg vil lige være brækket. Det er nogle små æber der. Kom så, Rasmus. En halv banan ud, ikke banan. Jeppe, de er begge to i. Hvor vil du blive først færdig?